Nå, så du orker ikke at stå op i dag, bare fordi du har kræft? Helt ærligt, man bliver da ikke i sengen bare på grund af det. Du er jo i behandling, ikke? Men du mangler måske en undskyldning for at blive hjemme fra skole, eller hvad? Folk bliver da trætte af dig, hvis du er så negativ hele tiden. Du ringer konstant til lægen på grund af bivirkninger af kemo. Alle har du prøvet at have lidt kvalme. Ved du ikke, at du misbruger sundhedssystemet og spilder lægens tid? Og bare lige så du ved det, du ser forfærdelig ud med det der tudefjes. Stop! Tænk over det. Er det sådan, du vil tale til en, der har kræft, der har det virkelig dårligt? Hvad så, hvis det handler om en person med en psykisk lidelse? Nå, så du orker ikke at stå op i dag, bare fordi du har en depression? Helt ærligt, man bliver da ikke i sengen på grund af det. Du er jo i behandling, ikke? Men du mangler bare lige en undskyldning for at blive hjemme fra skole. Hvorfor tyder du hele tiden bare fordi du er ked af det? Folk bliver da trætte af dig, når du er så negativ hele tiden. Du ringer til lægen konstant, fordi du tænker på at begå selvmord. Alle har prøvet at have det dårligt med sig selv. Ved du ikke, du misbruger sundhedssystemet og spilder lægens tid? Og bare lige så du ved det, du ser forfærdelig ud med det der tudefjes. Nej. Hør nu her. Psykisk lidelse er lige så virkeligt som kræft.